den her scene. Kommer senere. Nu kommer de 3 farlige krigere. De store, grimme, farlige krigere. Wow. Send ind. Lad os overfalde de gode gourmeter. Hvad så hvis... De skal ikke komme efter os, bare fordi det er os, der har heste. Vel? Synes I det? Tordenvejr. Vi kan mærke det her tordenvejr. Nu er vi snart klar til. Vi er snart klar til at angribe de gode gourmeter. Gode gourmeter. Vi skal slagte dem. Spise dem. Nu kommer vi og slagter jer. Dumme, du gode væsner. Og så løb de frem. Hurtigt! Op til bagen med os, inden de vågner igen! Smid ham! Okay, du tabte dit hoved! Hey, Sam! Hvad var det? Nej, det var mit hoved! Tilbage til fortet! Var det det? Fordi det var nat. Endelig fik vi fred for de andre dumme komiteer. Og min hest, den har spist mig. Fasoka nini horonya ye